Ja. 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 Alexander den sorte. Alexander den sorte panda kører væk fra de panser. På hans nye hjemmelavede cykel er han ikke til at fange. Nej, han er ikke bange. Så pas på, når han cruiser, suser forbi natten skær. Det er ikke kun blær. Han ruller afsted med mindst 120. Man skulle tro, at han kunne flyve. Damerne blinker i smug til ham. Tænker på at lægge i ske med ham. Han giver den gas til hans kammerat Matt, som der kører på scooter. Den luser, får gang i de guldkæder og tuser. Alexander Stik siger bang bang, når der går hul på den første cykelslang. De blå blink har intet at sige. Lad mig høre jer skrige. Mig høre jer skrige. Lad mig høre jer skrige. Lad mig høre jer skrige. Alexander den sorte panda kører hunhøjde til uden vandter. For han er brandvarm, han er ikke den samme som alle de andre tøsedrenge på gangen. Han arbejder i hjem og fik sin vejr. Misbruger strømmejob, han kan ikke stoppe. Går amok i timer non-stop. Han elsker at stå i kassen og se TikTok, for det er hiphop. Han tjener boksen mere end armet ned i kiosken. Ja, han er blevet voksen, når han cruiser med friske tusser over hæler og busser, jo! For det er Alexander den sorte panda.